Hej alle sammen og velkommen til. I dag har min bedste veninde Emma. Hej. Ja, og vi skal lave det bedste friend tag. I skolen. Ja, da du kom. Jeg startede på en ny skole for sådan et års tid siden. Og så, ja, så mødte vi bare hinanden. Ja. Dine den er fede. Ret meget. Jeg ved ikke rigtig, hvem din held er. Jeg har ikke rigtig nogen held. Nej. Okay, Emma er min held. Du vil tage til London. Jeg vil tage til London. Du vil tage til... Jeg ved det ikke. Måske... Du vil tage til Japan måske? Eller Australien? Du har snakket meget om Australien. Ja, jeg vil mega gerne til Australien. Ja, du vil nok til Australien. Din regnbue. Ja... Jeg ved det ikke. Jeg tror aldrig rigtigt, du har fortalt mig din yndlingsfarve. Den skifter hele tiden. Jeg synes ikke rigtigt, jeg har den. Nogle gange... Jeg ved det ikke. Lige for tiden er nok rød. Eller, ja. Eller mint. Ja, det er en farve. Hvordan ser den ud? Jeg regner med at sætte en eller anden farve ind her, håber jeg. Ellers det er det rigtig akavet. Du kan bare godt lide ting med kød i. Kebab er du ret glad for. Jeg kan bare godt lide kebab. Så alt med kebab? Ja. Du er ikke så glad for kød. Du har bare hørt alle de ting, jeg ikke kan lide. Ja. Ja. Du kan ikke rigtig så godt lide grønne oliven. Nej. Og... Hvide asparges. Du hader hvide asparges. Ja. Jeg ved ikke rigtig... Bare sådan ting med pasta i eller pizza. Det er ret usundt. Ja. Ja. Usundt ting smager bare bedre. Det synes jeg være en god idé. Ret tageligt. Du er ret bange for sådan spøgelser og mørke. Ja, det er jeg ret bange for. Du er nok bange for sådan psykiske ting. Nok sådan noget med, at du ændrer dig til det dårlige. Ja. Det er du ret bange for. Du vil tage din computer og wifi. Enten kattene eller kage. Det er ret sådan svært dilemma at stå i. Men jeg tror, jeg vil tage min katte. Ja, katte. Du vil tage din telefon, dit wifi, og så vil du tage kage med. Bare et eller man kan spise. Og så vil du snakke med folk over FaceTime eller sådan noget. Ja. Det vil være godt nok til dig. Det vil være smart, hvis man kunne få sådan et køleskab, som bare lavede maden hele tiden. Du vil bare ud have sådan et stort lager af mad, sådan, så du altid havde mad ud på den der ø, indtil du døde. Jeg vil bygge den der maskine, de har i Det regner med frikadeller. Ja, det vil du gøre. Du vil sætte den der maskine, for det regner med frikadeller med. Ja. Ja. Titanic og Ringenes Herre. Ja. Og The Hunger Games. Ja. Ja, det er rigtigt. Twilight? Ja. Hunger Games? Ja. Og... Er det Mamma Mia? Ja. Yeah. Hvordan er han? Ja, Emma hun vil meget gerne have, at jeg skal se Mamma Mia af en eller anden grund, fordi jeg ikke har set den, så det har vi det meget den sjovt film. Med. Ved jeg ikke, jeg plejer at fortælle ting. Ja. Yeah. Plejer bare ret åben og mærkelige ting. Og du ved de fleste ting. Jeg kan ikke komme på noget på den her, sådan, når de spørger om det, sådan, så kan jeg ikke rigtig finde noget. Men du har først for nylig fundet ud af, at jeg spiser ting fra fryseren. Nå jo, jeg finder, at du bare sådan nogle gange går ind og sådan bare tager ting i fryseren lidt, sådan, der er et frossen job, og spiser det lidt frossende ærter. Det smager godt. Ved det ikke, jeg prøver bare at tænke, om jeg har nogle mørke. Jeg tænker sådan det der med fryseren, som sådan, jeg gør i snu, som jeg ikke fortæller folk. Jeg kan ikke rigtig finde noget. Nej, lad os bringe det her spørgsmål over. Du skal have... Dannerfød! Regel nummer 1, det skal være Dan eller Fød. Regel nummer 2, der er ikke nogen regler ellers. Ja, du skal have en, der har sådan meget af de samme meninger som dig. Ja. En, der ikke diskuterer så meget. Jeg er ikke så god til det der. Nej. At diskutere. Jeg tror også gerne, du vil have en, der var sådan lidt nørdet. Okay, hvis det skal være seriøst, så skal du have en, som er der er speciel. Du kan godt lide specielle mennesker. De må gerne skille sig ud fra andre. De skal have humor. En sær humor, sort humor, det. De skal ikke dømme. Nej. De skal sådan være meget accepterende.
du kan godt være hurtig. Hvis det virkelig gælder, så kan du godt være hurtig. Men når du bare sådan er derhjemme og sådan noget, så er du bare sådan lidt, tager dig meget god tid. Sådan, i hvert fald i sommerferien, der tror jeg lidt bare, du bruger din tid på at sove, og så hvis du skal noget, så finder du noget tøj på gulvet, som du bare ikke kan tage på. Ja, det er sådan lidt det, der sker. Din telefon, og det var sådan lidt det. Bange. Jeg er ret ligeglad med at have min telefon med overalt. Så den her faktisk ikke så meget med mig. Nej. Bønsen har den her med overalt. Jeg har også min Reckless Journal med overalt. Hvorhen er fantasy, den der? Ja, jeg ser det ikke. Jeg ser ikke så meget fantasy. Du kan godt lide gyserfilm. Ja. Og fantasy. Ja. Ser du overhovedet andet end fantasy? Nu gør jeg faktisk. Mm-hmm, det gør jeg. John Green? Ja. Jeg ser nogle gange chick flick. Men mest fantasy. Ja. Men det sker af og til, at jeg ser en chick flick. Vi er virkelig mange. Ja. Jeg er ret glad for Hoppeborg. Hoppeborgen. eller... Jeg kan ikke komme på dem, når vi sidder sådan her. Nej. Jeg ved ikke. Den er nok min endnu. Mhm, jeg kan godt lide den. Eller... LOL. Den synes jeg er meget god. Can you feel the love tonight? Jeg kan godt lide de gange, hvor vi har gjort noget, der er anderledes. Jeg kan godt lide, da vi lavede Helenas video. Jeg kan godt lide, da vi lavede en video til Helena. Vores veninde. Jeg kan godt lide, når vi forbereder til at gøre mærkelige ting, som ingen ved om. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, bare når vi får nogle jokes, og så kører det alt for langt ud, så gør vi det sådan til en ting. Sådan, først var det en joke, sådan en lille ting, vi snakkede om en gang eller sådan noget. Og så 5 uger efter, så finder de ud af, at vi har gjort det til en ting. Ja. Så nogle ting kan jeg godt lide. Det giver sikkert ikke rigtig nogen mening, men jeg kan godt lide de minder. De er ret gode. Ja. Når du har sådan fanget mig i at gøre noget dobbeltmoralsk, og sådan, jeg altid har været sådan lidt imod det, og så gør jeg det nogle gange selv. Det er ret irriterende. Jeg kan godt selv se det, men det er bare stadigvæk nederen, når det sker. Det er ret nederen, når du ikke tager din telefon. Og du sådan sover til klokken 3. Ja. Og så ringer sådan lidt der og sådan lidt, hvad? Jeg sov. Ups. Du er ret stor fan af Dannerfød, så... Jeg synes, jeg har svaret Dannerfød ret mange gange efterhånden. Jeg ved godt, hvem jeg vil møde nu. Jack fra Titanic. Du er rigtig godt bud, men nej. Hvem? Det ved du godt, hvis du tænker dig. Jeg har ikke den, hvor han er i, men det har noget med det, jeg gør. Will Herondale. Ja, jeg er ret glad for Will Herondale, så jeg vil møde ham. Det sker en dag. Ja. Jeg kunne forestille mig, at du bare sådan hørte mega højt musik her og dansede til det. Ja, det er fordi, det er virkeligheden, Emma. Det er fordi, det er det, der sker, når du tager hjem. Ret rolig musik, gør det? Du hører bare ikke særlig meget musik. Men når du så gør, så er det mere sådan roligt på dit værelse, ikke? Er det ikke? Eller ikke, hører til hende? Jeg er det på mit værelse. Æsel. Amø. MC. Nej. Du er virkelig dårlig til at lave rør, ikke, Emma? Du er virkelig dårlig til at lave mad. Det er du også. Jeg er god til at lave mad. Vi burde lave en madkonkurrence. En eller anden dag, så laver vi en Masterchef-konkurrence. Du er ikke så god til det der med at håndtere akavede situationer. Hvad snakker du om? God til at håndtere akavede situationer? Nej, du er... Det er rigtig dårligt til, faktisk. Du går hjem og græder over dem. Nå, på den måde håndterer dem. Jeg troede, du sagde, at jeg var sådan dårlig til at sådan være midt i situationen og sige nogle akavede ting. Okay, jeg kan det godt... Det er du også. Ja. Jeg kan godt se, hvad du mener. Har jeg nogensinde fortalt dig mit ar på hoppen? Det, du fik af en sauna? Nå jo, det ar har jeg også. Jeg brændte mig på en sauna. Ja, du har et ar med din hånd sådan her-agtigt, som at du fik, fordi at du... Hvorfor var det, du fik det? Det var i hvert fald, da du var lille, kan jeg huske. Ja. Du fik en eller anden rift, og så gik den aldrig væk. Jeg var bare slås med et træ. Nå jo, du var bare slås med et træ. Du faldt ned fra et træ, og så fik du en rift, og så... Det var meget dramatisk. Meget dramatisk. Jeg blev angrebet. Brutalt angrebet. 1, 2, 3. Dragon Veil. Panda. Ja, det er rigtigt. Ja! Yeah.
en hjørning. Du kan bare godt lide sådan ting, der er meget sådan en hjørning regnbueverden. Alt i den verden kan du godt lide. Enten er det en hjørning, eller så er det en lama. Du er også ret glad for lamaer. Jeg kan bare godt lide lamaer. Okay, skal vi lade være med at bruge at beskrive det? De alle prøver at beskrive det. Ja, det vil være det mest nederen ord at tage. Jeg tænker godt over, så tænkte jeg. Okay, skal vi have tænkepause? Ja, jeg tænker tænkepause. Skal vi gøre det med tre ord i stedet? Okay, tre ord. Men hvad var for nogle ord, du? Okay, start. Elsker Mamma Mia. Hele dit liv kører rundt omkring Mamma Mia. Jamen, jeg har aldrig set Mamma Mia. Nej. Okay. Okay, du er klog, og du er stedig. Du er meget stedig. Og du er... Og du accepterer det. Du er meget glad for at læse. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. En bogorm. Ja, du er en bogorm. Jeg er nok bare mere glad for at være i en anden verden end virkeligheden. Ja. Det er nok mere det. Og spørg, når du finder noget at gøre op i, så går jeg op i det. Så går du meget op i det. Hvad kalder man det? Det ved jeg ikke. Hvis der er et ord for det, det er det, du er. Vent lidt, hvad var det, jeg sagde, du var? Nå jo, jeg skifter, fordi at, kan man godt bruge flere ord, men du har dogen. Og den vil jeg også gerne have taget, fordi en stor del af din personlighed er, at du er ret dårlig. Du er sådan en natteravn. Ja, det var et ret godt ord. Jeg synger meget i badet. du synger kun, hvis der ikke er nogen i nærheden.